Ja, fandme, om man ikke er her igen. Nu sidder du kraftedeme med garanteret og spekulerer på. Hvad har Tony Nordhæv nu, altså? Kan du undvære sådan hjem? Fjeder for alle penge. Fy for satan, var han drag. Tony, det er en synd og en skam. Tony har altid en S i ærm. Mange ord, den er drag, den er møg drag. Vi kan bare lige prøve. Noget er så spids, du skal have tilladelse til at bære. Rask væk fornuften til at amputere sig ud af en stram situation. Og passer lige i en sladderhang. En forbander og fin fornemmelse. Udmærket godt. Vi skal heller ikke sige det nu. Det er meget enkelt. Tony vil give, du vil have. Så lad os finde ud af noget.